Det var meningen, at vi skulle være to, men nu har vi delt det op, fordi der er så overvældt med mange mennesker, og det er vi meget glade for. Det må betyde, at der er en interesse for lys, solnedgang og hvad der sker med en by, når mørket er ved at falde på, og det elektriske lys, det begynder at bryde frem. Ørestad er jo virkelig sådan en spejlingens by, fordi den er så fyldt med glas og vand. Så herude er der rigtig mange sådan rumbrud i glasset. Det bør I også undersøge lidt nærmere, når I går rundt for jer selv. Det vil også gøre sådan, at hvis man nu kender de her bygninger i forvejen, vil opdage, at de måske har nogle andre potentialer, at de faktisk ser helt anderledes ud, når de fremstår i hvidt eller i lyserødt eller et eller andet. De får en anden stoflig karakter. Men i hvert fald, det bliver rigtig flot. Så læg mærke til, hvordan er lyset lige så langsomt bliver mere og mere intens på bygningerne.